Velkommen til I Marken med Vækst uge 17. Vi skal tale om tre ting. Vi skal tale om blæsevejr og frostvejr om natten. Hvad gør det ved afgrøderne? Vi skal tale om, hvornår bekæmper man egentlig bedst ukrudt i sådan en vorbygmark tidspunktet. Og ikke mindst, så tror jeg, at det blæsevejr her måske skulle få jer til at tænke lidt mere på jeres dyser. Jeg tror, der er nogen af jer, der kunne vinde noget ved at bruge bedre dyser. Velkommen til, og følg endelig med. I hvedemarkerne er det stadigvæk både koldt og tørt. Og vi får mange spørgsmål på, hvad det kommer til at betyde for vores planter. Jeg synes i virkeligheden, at det er et rigtig godt vejr til vintersæden. Der er ingen svampesygdomme. Det er koldt og tørt. Der er rust nogle enkelte steder, og det er problemet. Men ellers er der intet at køre efter i øjeblikket. De af jer, som gerne vil vækstregulere, der er ikke andet at gøre end at udsætte det. Det er for koldt til, at vækstreguleringen virker ordentligt. Statet er der, men det er for koldt endnu. Så udskyd behandlingerne undtagen der, hvor man finder guldrust. I vinterrapsen står vi foran blomstring. De første blomster er sprunget ud, og som man ser her, er der glimmerbøsser stadigvæk. Og som alle ved, er det jo intet problem, når først vi har blomsterne, så bidrager det til bestøvningen. Det lidt særlige i år er så sent, vi har blomstringen, og også at vi har meget korte marker. Det her er faktisk en af de højeste, vi har i området. Sådan bliver det jo, når nætterne er kolde. Næste behandling her bliver i fuld blomst, vel sagtens om en 10-12, måske 14 dage. I vorbyggen er det for langt de fleste af jer stadigvæk for tidligt at køre med ukrudt. Vi må gerne have ukrudt med to blivende løvblade, inden vi kører. Til gengæld vil jeg opfordre til, da der er undersøgelser, der har vist, at hvis man sænker bomhøjden fra 70 cm til 50 cm, så sænker man afdriften med hele 70%. Vanvittigt tal. Vi skal tale mere om det i studiet på torsdag med Søren Gert. Han er ekspert. Han er fra maskinkontoret. Men kunne man forestille sig, at nogen af jer måske satte nogle pinde op på den her størrelse, for at se, om I kunne ramme dem i marken? Så vidste man da, hvor man var. Det er alligevel noget af en afdriftsreduktion ved at køre med den rigtige bomhøjde. I det danske blæsende forårsvejr er det rigtig vigtigt, at man har de rigtige dyser. Det kunne være en kompakt injektionsdyse. Det er et ord, jeg har lært af Søren Gert. Han er vores maskinkonsulent, og han kommer i studiet 12.30 på torsdag og fortæller os en masse om tips og tricks om de rigtige dyser. Og nej, der er ikke noget, der hedder stormdyser, men der er den rigtige dyse til den rigtige opgave. Håber vi ses der, alle der er medlemmer på Planteafsnit, 12.30 på torsdag.